Wow! Hvad vil du sige til at sejle med sådan et skib, Hunsen? Ja, der var et skib, der ikke gik under, bare en abe pustede på det. SS Bredballe blev angrebet af den dristige pirat, Bastian med den sorte hat. Piratfartøj ud for bagbordstævn. Alle mand på posterne. Op i vinden, rorgænger. De skibe var bare så fornemme og flotte. Vil det ikke have været skønt at være kaptajn dengang? Det fornemmeste skib på de syv have var SS Storsnuden. De var under kommando af den verdensberømte kaptajn Hunsen. Der var ingen kaptajn, der var mere begavet, fornem eller storsnuden. Han kastede aben i kashotten, så skibet igen kunne være et mønster på orden. Alt var igen i den fornemste orden, indtil... Kaptajn Hunsen! Sørøverskib i sigte til bagbord! Vinden var så kraftig, at piraterne kastede sig over storsnuden, før kaptajn Hunsen kunne give ordre til noget som helst. Piraterne blev anført af... Piraten Gulhat! Han er jo meget berømt. Hej, hvordan går det? Jeg overtager lige jeres skib, for det er jo ligesom det, pirater gør. Nå ja, også det. Alt, hvad piraterne foretog sig, var lige så ufornemt som den grimme knurren. Men det mest ydmygende af det hele var ikke, at kaptajn Hunsen røg ind i sin egen kashot, men snarere at... Hvem er du? Ha! Dig kan jeg godt lide. Kom ud og mor dig sammen med os. Den urokkelige kaptajn Hunsen overtog straks styringen over situationen. Vinden er nordvesten 30 knop, herr kaptajn. Kaptajn Hunsen udnyttede vinden perfekt, og de satte sejl. Peter! Nå, hvad der i vejen, gamle dreng? Har du haft en slem drøm? Det var den mærkeligste drøm, nogen gravhund nogensinde havde haft. Efter at have tænkt over det med at synke, tænkte Hunsen, at måske... Hvis hans båd ikke længere var tynget af vand, kunne den måske stadig flyde. Og det kunne den. Så Peter havde ikke ødelagt hans båd, han havde bare sænket den. Det lyder vel nok sjovt. Synes du ikke, Peter? Nu skal du høre, Hunsen. Din gode ven Peter skal med os ud at sejle i dag. I det mindste var Hunsen forberedt på, hvad han kunne vente sig, så han tog sine forholdsregler.